Jamen, konferencen her i dag er vigtig, fordi den er med til at sætte spot på, hvordan vi kan fremme den cirkulære økonomi, eller hvordan vi kan skabe en mere bæredygtig produktion. Det kræver, at der er nogen, der efterspørger de bæredygtige varer. Og der er det fokus, der er her på grønne indkøb, jo rigtig vigtigt. I Danmark der bruger det offentlige omkring 300 milliarder på offentlige indkøb om året. Og det er jo en kæmpe købsmuskel, som vi altså kan bruge til at fremme den bæredygtige udvikling.